Hej mine venner. Hej mine veninder. Hej. Hvad så, Lars Emil, men hvad så? Hvad sker der? Er du frisk, eller hvad, mand? Du ligner 50, men så har du været i ZF. Ej, fuck. Jeg vil sige til dig, at jeg var klar nu. Var det det? Nå. Hvorfor var du skuffet? En halv level. Men så kan du gå en mere og få et level. Er det for risky? Nej, men der er regler imod at købe. Hvad mener du? Altså, det er kun, altså, du må gå ind i dungeon for hver 10 level, eller er det bare, hvad? Nej. Nå, okay, på den måde, ja, okay, så du må ikke gå i Sulfarak igen. Det er det, du mener, super, det giver mening. Det var lige sådan en kort vej, hvor jeg sad og tænkte sådan lidt, jeg forstår ingenting af det der. Som om, at du kunne må gå i en dungeon, så vidste man, at du ville komme til at gå i Deadmines. Men der var en masse andre, der var federe. Det er selvfølgelig sådan noget, der sker, når man er sådan lidt hardcore i det. Så man er nødt til at... Jeg er nemlig i nogle hårde typer. Jeg har hørt rygter om, hvordan at de bare sætter alle folk i møder på plads. Nej, det skal. Så jeg kan stadig huske, hvordan Anders han satte en bestemt person, klokken 11 om aftenen på plads nede ved Nytorv, ved at fortælle personen, der kørte i en meget hurtig bil, at han ikke måtte køre der. Ej, jeg synes at du satte ham godt på plads. Altså sådan, kan det ikke bare holde din kæft en gang imellem? Anders han har bare tokstet det sindssygt. Der var ingen grund til at han brækkede til ham, og så gjorde han det. I morgen? Nej. Jo. Potentielt, men der er faktisk, det er det så ikke alligevel, fordi vi laver sådan nogle indsigelser, og vi skal have nogle dokumenter, før vi kan sige ja og sådan noget. Så det kan godt være, at de ikke må lave indsigelser fra i morgen, men det er ikke fordi, at handlen den er i huset. Ej, yes, nu bliver det sgu for komplekst, men ikke? Lad os bare forhandle. Hvad siger du til, at jeg lige er kommet op i level 48? Hvad så? Jeg er aldrig kommet i ulde, mand. Jeg kunne ikke finde en gruppe. Nu er jeg bandet. Eller Gusten. Ej. I den tid, altså jeg leveler bare rimelig effektivt, det kan jeg lige bare sige. Jeg har også taget noget sindssygt... Nej, men... taget nogle gode risici nogle steder. Ja? Du har jo ikke taget nogen risici, hvor du bare har fucking quest. Jo, det har jeg. Nå, så som at... Din mukla. Tieren, ja. Jamen den var jeg ved wipe den, det var jeg også, ja. Kigger du ikke på det, eller hvad? Nej, det var nemlig, nej, men den fight, den var helt fucked, fordi jeg firede ham, ikke, mange gange. Og eneste gang jeg firede ham, så løb han et eller andet sted hen og pullede nogle fucking tiger. Så jeg stod bare og slås med tiger efter tiger efter tiger. Ja. Nej, jeg blev også presset lidt der, det kan jeg skal sige. Ja. Men det jeg så gjorde til gengæld, det var, at så gik jeg tilbage.
Nu er jeg sådan, fuck det, jeg følger guiden slavisk. Og guiden den siger bare i level 45, du skal ud og hente, ud på de skib der, nakke de der 3 kaptajner, og så skal du hente den der riddle der, du ved. Cortellus riddle der. Nej, det gør jeg så. Der var jeg også lidt presset. Ej, presset. Det var lidt spændende. Hvad skal man bruge de der gorilla fangs til? Fordi guiden mener jeg. Jeg forstår ikke, hvad det er for en kost. Ja. Ja, okay. Jeg render rundt med 10 i min bag, men jeg ved ikke lige, hvornår jeg skal åbne. Ja, okay. Nå. Don't get it, matey. Perfekt her. Der er kommet en ny season. De har buffet den. Ej, fuck. Så det er ret fedt, så man kan spille noget andet end bare kun sådan nogle poison builds. Tror han der? Nej, det tror jeg ikke, men jeg kunne godt være lidt i problemer. Der er nok mange der. Eller det er måske løgn i forhold til det der med at... Men for at svare på et spørgsmål. Der er bare mange builds, der er blevet buffet. Sådan at de måske minder mere om de der poison builds. Så har de også ændret endgame fuldstændig til noget, jeg ikke helt ved, hvad er. Men det er så også fordi, at der er mange ting, jeg ikke ved om det her spil. Det går godt i hvert fald. Lige så har vi fået 3-0 mand af. What? Ja. Men det er ikke, jeg tror ikke det er optimalt, jeg kommer til at tage 3. Det er bare fordi jeg er lidt dårlig til at pulle. Ja. Ja. Men indtil det gør faktisk mig engineering, at jeg lige har en granat. Ja, at jeg ikke bare skal blive med at køre på. Hej. Bing bang.
Det er ikke lang tid til, at vi er level 60 og bare skal chille. Ja, IF bare sidde og finde en eller anden gruppe til Skolo eller et eller andet lort. Ja. Så skal vi lige derhen først. Oh. Ah. Det er luksus. Ah. Ej. Yes. Jeg tror ikke, det er fordi, de alle sammen er døde, og I er ved at komme blandt eliten nu. Ja. Og til det bliver svært at finde en gruppe til Sunken og Marathon og sådan noget. Hvad siger den? Oh no. Increased effect of non-damaging aliens. Ikke en skid, tror jeg ikke. Jeg tror, du kan bruge midlen til den her event. Det er ikke noget, jeg ved nu. Nej, jeg er bare deleted. Foreslå bare, at du får dem ud af din inventory, så de ikke tager space. Mark 7. Be good. Cloth? Ja, du har fandme noget mage tree. Skal du over til den? Ja. Jeg skal til Serengorge, jamen. Need assistance? Be seeing you. Hey. Det er jo fint nok. Det er du vel happy nok med. Fuck, det skal vi ikke passe på med det her. Nej. Men as. Fuck, han slår hårdt ham der. Åh. What can I do for you? Hvad hedder det? Hvis I dør i level 60, hvad kører I så efter konceptet? Jeg ved, eller hvad vil du gøre, Lars? Jeg ved, Andersen har kørt efter konceptet, men hans warrior døde, så derfor spiller han på sin warrior igen, selvom han har klaret challengen. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Hej. Jeg har også sådan en holdning med, at når man har klaret challengen, så må du jo bare spille videre, men jeg ved ikke helt, om I har det må man også, som altså.
hardcore challengen, den er jo, men det er jo sådan, det viser, det er i hvert fald... Det er jo bare fordi din warriors er bare stadigvæk et ghost inde i din character screen. Ja, altså jeg burde nok slette ham. Nej, det ved jeg ikke, om jeg burde. Du skal ikke slette ham. Du klarede det. Ja. Men nogen, de ville sige, at man skulle slette. Ja. Jeg hader den quest, hvor jeg skal kigge. Jeg hader quest, hvor jeg skal kigge på et eller andet på jorden, der er så pisse småt. A shard fell out. Den finder en eller anden dum flaske, hvis det går op, altså. Gud være dig, men mine øjne, de kan ikke se hverken frem eller tilbage, men... Jeg håber, jeg er nødt til at fjerne ground clutter på en quest tidligere i den zone her, fordi jeg ikke kunne se en skid. Det er alligevel halvvejs igennem 51. Fuck, man. Pusher, Lars, man. Pusher Street. Ja, det kan godt være... Altså, jeg ved sgu ikke, om jeg kan nå derinde. Jeg er pissetravlt, det kan da godt være. Jeg klarer ikke en tid. Det har også fået lidt, det har backfired lidt det der at gå i seng 2:30 på en hverdag. Ja, der er nogen, der lægger mærke til det. Jeg skriver klokken 2 om natten, der kommer du snart i seng. Ja, men det er også det. Ja, den giver altså nogle gode dollars, den der. Nå, nej, okay, jeg tænkte på den der. Jeg troede, det var den der, hvor du skal ned i bunden af Terranus. Dernede ved det, de der. Start. Den anden giver jo den der offhand, der giver dig 50% movement speed. Den bør du overveje. Den offhand, den er bare teleporter. Den giver dig 50% movement speed, og så giver den der damage. Det fik vi lige en 14 slotter, vores første 14 slotter. Jeg har lige præcis 0. Det, ja, du klarer 3, du nakker 3 eliter rundt omkring. Nå. Det jeg har tænkt på Warrior, og det jeg tænker på ham er, det er, at jeg klarer den i level 60. Men den giver en god offhand, du kan swap på i combat. Så det giver dig movement speed i 10 sekunder, 50% movement speed i 10 sekunder. Det koster så 50% af dit liv, så man skal selvfølgelig bruge den med kære, men... Der er fucking mange, mand. Og Mara, den giver dig bare en trinket, der siger bare pik, mand. Den giver dig bare den bedste trinket, den bedste pallet trinket, den bedste tank trinket, der er. Den der giver dig 25 til alle stats i et minut. Selvfølgelig skal du i Mara, en bitch. Du får trash blade. Ej, jeg ved ikke rigtig våben til dig. Hvor du kan få Torens våben. Gatearbejde hedder den. Så må være en upgrade til dig. Hvad er min holdning til det? Det er en fejl, det du sidder og skriver. Nej, det gider jeg ikke. What? Nej, jeg vil gerne i Barra. Jeg vil sgu også gerne den trinket der, fordi jeg tænker lige så meget som alle mulige andre. Jeg sgu ikke nogen hånd, og jeg står bare, jeg face-tænker hele tiden. Så det var også sindssygt for mig, i hvert fald i starten her. Men det vil være helt hjerneligt. Har du en trinket endnu? Nej. Den får man brugt lige præcis en gang eller sådan noget. Ja, okay. Jamen, hvis det være med at nakke dem her, jeg er fucking flere levels over. Det var så nemt. Men det bliver også fedt, når vi kommer til 60, så kan vi chille lidt rundt sammen, du ved.
Der er et eller andet. Ja, du skal overveje det, hvis du har muligheden. Det vil jeg ikke have noget med. Hvordan det pæs? Spørg lige om der kan komme lidt lort før det pæs med. Spørg dig lige om det, mate. Nå. Okay. You did, Oh, you did into my red. You are not big. That's my human. Spannende. Kom. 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 I'm gonna burn the flag. Light the beacon. Talk to someone. Få den skill, der hedder Soulfire. Det ved jeg ikke, om jeg skal have. Soulfire. Det er interessant. Kæft, hvor er nem. Videre. Hvem er Nessa? Hvem er Nessa, Anders? Vidste du? Nej. Nå. Næse. Jeg er stadig... Hvad fanden skal jeg lave her? Brian King's Reef. Så vi gør noget. Okay, der er noget der. Han er toxic. Der står, han er toxic. Toxic.
Mirror. Vi senere. Hello. Be careful. Hø. Åh. Ah. Nej. I din fod? How may I help? Goodbye. Ishnu Daldiel. Felwood? Hvad skal du bruge ædet i Felwood til? Ah. Ja, okay. Bing bang bong. What brings you here? Farewell. Good luck, friend. I am honored. Greetings.
I'm listening. Nej. Nu ved jeg lige, hvad det var for en lyd nu. Jeg er ikke spundet der nok stadig, hvis det er. Du ved ikke, altså jeg spiller et andet spil. Jeg ved ikke, om det er det, der gør det. Den adres. Er det ikke det? Er det ikke godt, hvad det gør? Okay, det er slet for. Lidt for. Rigtig. Ishno del Diab. Så har jeg lige fået en ny level af en dejlig kø. Safe for life. Del Nadres. Der er nogle vines, jeg kan klatre på der. Fuck, ja, en spil, der giver 700 damage, 700 Soulfire, den er faktisk billig i mana. Den er røvbillig i mana. Ja. Speak quickly. Godt, det skal være en del I have taste, urgent eller? matters to attend. Nej, herovre det. Jeg gider det ikke. Nej, det er too late. Jeg pusher nu. Jeg har ikke noget imod det, at det skal bare være svært, og det kan ikke blive svært, der kommer man. Don't give a shit, What bitch. brings you here? Farewell.
So Willie uploaded a video called Wrath Rating was a complete mess for all the right reasons. Let's watch this video, boys, okay? I, for one, am excited for Wrath. I think Wrath is gonna be fun. So let's watch this video here, and let's see what Willie has to say about Wrath, okay? You actually did it? I did, man. A promise is a promise, okay? I give a promise, I do it, man. That's how it goes, dude. Alright, let's see. Hello ladies and gentlemen, Willie here. Raiding. If there has been one aspect of World of Warcraft that has constantly kept it above water over the years, it's been raiding. Through the thick... Raiding is the biggest part about WoW, right? Like, that's what most people drama do. and criticism. It's been one of those areas of Azeroth players current and past can look at and say, yeah, that's actually pretty good. From the humble beginnings of these open caverns filled with giants and elementals, where players and developers really stumbled their way through resistance-based encounters and trying Well, to make something work TPC, up to 40 people, all the way to today where we have esport teams, huge Come on, sponsor-led events, coaches, analysts, and 20 incredible players performing the utter peak of WoW PvE content, all for us live to enjoy as each new tier opens up on Mythic. Even as someone who doesn't like do retail raiding, like watching the world first race is always so cool because it's just cool. I don't know what it is about it. It's cool seeing a lot of people work together for something like that and like try to like overtake those raiding counters for the first time. It is just it's fun to watch. Even if you are not into retail, I think most people that at least have watched WoW before or played WoW before can dig that, right? Raiding has undergone many changes to get where it is today. In fact, it must be one of the, if not the most iterated upon gameplay systems we still have. From day one of vanilla all the way up to today in Shadowlands, there has always been, and always will be, raiding. But it wasn't always so simple as vanilla or as SAR 3D. God, I like this raid, man. Complicated as a mythic raid in Shadowlands. There is a lot of stuff in between. Testing ideas, trial and error, scaling that balance of challenge for the hardcore players, whilst creating an entry point for the more casual WoW fans. And a lot of that took place during Wrath of the Lich King, our next step for Classic. Wrath was the only expansion ever where raiding changed in some way every... Raiding for me, I first began like actual raiding in Wrath. Like I played vanilla, I played TBC, but I was a kid, right? And I barely did any raids. In TBC, I basically just did like Suleiman and Karazhan, basically, right? But Wrath is like the first time where I actually started raiding because I could do 10-man raids, right? I did 10-man raiding and it was really fun. Like Wrath was the time where I played WoW the most, and I played the most seriously. Single. And I think a lot of people are probably the same. It certainly didn't stop it being incredibly successful back then, but I wonder the second time around whether everything will be kept as it was in the order that it went. It might all be a little bit confusing because we start off with 10 and 25-man raids, they drop different gear and tokens, and of course they don't share a lockout, but then things change to include hard modes, which also drop different gear and are activated in random ways before the fights inside it. I like hard modes. I'm not too big of a fan of the current retail thing where there's like LFR, normal, heroic, mythic, mythic elite, whatever there is, right? Like, I like this. I like the hard mode thing where you can toggle a hard mode. Like, there's one difficulty in the raid and you can toggle the hard mode. I think that was sick. That was really, really cool. We're not doing the BG right now. I know it popped. We're just watching this video. I liked it a lot. I mostly did 10-man raiding, because that meant I could just play with most of my friends and just like, you know, do that. But 25-man raiding I think is cool still. The instance. And we have a secret end boss which despawns after an hour as well. I like special 10-man raiding. Server first achievements. But then after that we throw everything we just worked on in the bin and add 10 and 25-man normals and heroics instead that you need to toggle outside of the instance. But the heroic raid's gonna... Dude. So you can do 4 lockouts. Oh my god. Imagine being like a try-hard raiding guild in Wrath. There is so many raids you can do if you want to maximize your gear. Oh my god. I'm not gonna play Wrath like super try-hard and super sweaty. But oh my god, that's a lot of lockouts. Set number of attempts per week until the instance auto locks out. And then there's also even more insane achievements, but the normals and heroics don't share a lockout here, so you can run the same raid 4 times per week. Later on they do share a lockout. Imagine doing like 4 lockouts of all the raids on like an alt and a main character. Oh my god, dude.
out, and we also keep Jeez. attempts, but only for the end bosses, and we're also going to release them in a staggered way week after week, so you can't clear it all too fast. And then at the end there's Ruby Sanctum, which is actually kind of normal, and then they Thank change you. stuff again in Kata, but only a little bit. You get all of that then? So yeah, raids are a bit of a mess. boss. Not the raids themselves per se, but Wrath of the Lich King raiding is just all over the place format-wise from one tier to the next. It is. I want to break it down a bit more than that. Exactly which bits changed in Wrath of the Lich King, when, and most importantly, why? Why did raiding need to change 4 times in the space of 1 expansion? Oh, but before we go on, check this out. I was looking at my YouTube analytics the other day, and I couldn't believe it. One person who watches my videos isn't currently subscribed. How bad is that? So if you subscribe today, you can make that 100%. What an opportunity. Anyway, throughout this video, crazy. I'll be quoting from a blue post made by our boy Ian Hazard-Costas in 2014. He joined Blizzard in summer 2008, by the way, before Wrath of the Lich King launched. And at the time, his job description was game designer, and his responsibilities included class design and implementation, class design and balancing, and maintaining the World of Warcraft achievement system. So in other words, he Der er en was gård i gang. big say in all of the Wrath of the Lich King raiding changes. Big energy. Man, I like. Bum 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 bum. I'm The hyped whole for zone raids, is made man. easier with a partner. Try to I think find it's gonna one be as sick, up. boys. Okay, I know a lot of people are gonna be. Oh, we're gonna do next Ramas Sagde du again. ASAP? It's gonna be fun, man. up? Nax, and we have like R2R. I liked TOTC. I thought TOTC was great. You know, ICC. There's it's Hørte gonna ikke, hvad jeg sagde, be din fun, nære. man. I'm excited. Some good insight from him. Nice. So when Wrath eventually dropped on the This is video. 13th of November 2008, there were those who have been plowing their way Ja, to the Sunwell. jeg så hører den der Bandeland der, ikke? So back to the brim BT, with der tons skal of komme en ny gear, sæson. weapons and trinkets, and Sunwell It It really was a like, you different time, man. Jeg ved ikke, Og You guys remember Hvad? stay. jeg ved ikke hvad det er. Bandel. Bandel. Det handler om sådan organiseret kriminalitet, altså bander og rockerklubber i Danmark. Og hvordan de fungerer. med bander. Ja. Ja, lidt. Det er så lidt mere sådan en sammenhængende historie over en sæson. Mm. Handler for eksempel om HA, hvordan de har været på toppen af magten i 40 år og sådan noget. Ja. Hvad var det, jeg ville fortælle om den? Der er så en eller anden rocker, der hedder... han hedder Svend Svin. Nej. Han hedder Svend Svin, jo. Jeg var sådan helt flad, dengang de sagde Svend Svin. Og hvad gider han hedde det? Det gør han så. Rocker, de har sådan noget fede navn, synes jeg. Mm. Pølle Makrel. og mulle. Og... Ja, det er sådan noget fuck lort. Blondie. Og så er der en, der hedder Blondie. Nå, men så er der bare en, der hedder... Han er også blond. Nå, men så er han lille Blondie. Ja. Hold kæft, nogle spader. Men de hygger sig. Selvfølgelig gør de det. Lige nu, min ven. Nå, jeg er lige her. Anders, jeg har mulighed for at hoppe til Dathomir, hvis jeg skal have min dual blade. Hvad så mere det virkelig være? Det er den der planet. Hvad kan jeg ikke det? Nå, Standing in line outside Blockbuster, man, for the new releases, Det dude. er fordi, at nu er det lidt på det her. Oh, that was the times, Climax man. Ramas had not been seen through by the majority of players. The peak of Burning Crusade raiding was They an fucking sheer big wall on of us. difficulty at the time, scaled by few. And so Tier 7 began. A Oh, fuck, vil du revamped ikke slås? Ramas Yep. made sense to do it all again. All those Okay, jeg perfectly fucked i good mit hoved. assets that barely anybody's seen beyond a faint whisper of legend in vanilla. The I thought it was fine that they did that, like doing because as a person, I never got to do Wrath because I was a kid, right? So like doing Wrath, doing Nax in Wrath. Sorry, doing Nax in Wrath was really sick. I really liked that. Malagos was a cool boss fight too. I like Eye that of too. Eternity defeating a Madden Dragon aspect in a single boss instance, and the Obsidian Sanctum, aka Sartharian's Lair, a point of meeting for the Black Dragon Flight, a strong 3-raid opening for the tier you would think
plenty to do there, surely. Well, actually, no, not really. Actually- I can tell you that every single bit of raid content was cleared on the same day. Do you want to guess how many days from launch it took raiders back then to clear everything? Okay, well, I'm not going to give you too long to guess because it didn't take them laver that tit long en to bytter do i either. The det her entirety of bandeland. Tier 7 fell over in Og en 2 bytter, det days går ud from på, at hvis der er launch. nogen, der er From skudt på dig, I mean, så kan du lige også skyde lidt på dem. that's understandable. Så These lavede en bytter. raids were easy, even for me. I was not like a super sweaty tryhard, but like I played like I cleared all the raids pretty fast too, right? Like even as like a normal kind of gamer, you know. Logging in, clear. 2 days. And that wasn't just the top guilds either. So many others would follow in the days to come. The content was simple. It must have been such like as somebody who was like, you know, Kungen like in City and those people like Nihilum, they must have just like plowed Choose not through to be Nax careful. in Wrath, like because they have done it in vanilla, right, when it was like a way more difficult. Not very So, well yeah. tuned for the level of power that players had access to. Not just from TBC gaming either, Nå, the hvem questing kommer først blues and i level 60, BOEs from jeg Wrath of the Lich King were also very Hvad tror du, powerful. Anders? Also, it's worth a mention, revamped Nax is just easier Nax. A lot of these hardcore players have That's it. already done tror it jeg one sgu, time, jeg so tror a sgu, track at, back there was hvordan- nothing really to learn mechanically. Also, Death Knights at this point in time were mega, giga, ultra broken, overpowered. Let's As see for what the it's other got. raids, half the Malagos fight is You guys remember when Death Knights first came out, man? Death Knights were so broken, dude. Oh my god, they had like an ability where when they died, they turned into like a ghoul, and that ghoul had like a leap at like a cleave ability. Like it was ridiculous, man. They were like dumb. They were so Hun slår dumb, gift på man. mig. And they could do that in arena too. When you killed a Death Knight in arena, they would just spawn as a ghoul and fuck you in the ass. Like, you know, it was like, what the hell? Like, what? on a vehicle, and Sartharian Zero Drakes just isn't much of a It was boss fun, fight, though. to be honest. Also, we can hardly miss this bit out. Wrath of the Lich King changed the number of people you raid with. It's no longer one difficulty, one raid side. Raids were split into either 10 or 25 Oh, men yeah. on separate lockouts, of course. I rated 10 more casual I rated 10 man. I never really did 25 man raiding back in the day. I did 10 man. Du må friendly så gå designed to get hen. those who saw raids as big, scary obstacles in there to give them a try with their friends or What families. brings you 25 was meant to be harder and have better separate loot tables, but on this first pass of the difficulty, it missed the mark. Whilst 10-man content got many new Goddess people Water. into raids, those who pushed for performance How were should left I out aid? of the real challenge. This is where Jo, men another igen. feature of Wrath of the Lich King was due to bridge the Okay, det er gap altså where ikke så. challenge lacked. Achievements. These offered their own incentives through mounts and titles. This was fun, actually. I thought it was really fun farming, like trying to get these achievements on the bosses. Like What trying to kill like a brings you boss in a special way, or trying to like do something That's special the for a boss. I fucking thought it was hard kind of one, cool. Okay. I originally did definitely like it. Nej, nu... To try and Okay, complete then. raiding content under certain conditions. Kill a boss with less players than usual, or try to It's like really special fast ways kill. you could Some do are it. held in high regard at the start of Wrath of the Lich King. Undying has always stood out to me as really cool, which was Nax in Wrath with zero Yeah. deaths, and Sartharian 3 Drakes upped the difficulty of the encounter considerably and rewarded both a title and a mount to the victors. Blizzard's concept here was all players get to see the Obsidian Sanctum and Jeg har experience the fucking fight. hacket spillet. Jeg ved, hvordan jeg vinder. Do you guys think that the gear score meta is gonna be way worse? I don't It know. probably will be, right? Because like people are so much more sweaty nowadays. Han lige sned kun til, hvordan man... Link 5.6 Jamen, man new gør det score, her or lidt you won't nemt, get men man invited. lige Link snakker Lich om King det, heroic ikke? achievement. Oh, it's gonna be so bad. Så det er jo sådan en rigtig glad. Yeah. That I do remember that. That was pretty bad. Sådan lidt... I remember you could get an add-on though, like some sort of a thing where you det could ved jeg link ikke, om det er people rigtigt, fake gear score and fake achievements. You would kind of get caught out when you were inside the dungeon though, but by that time you were already inside, right? And it would feel weird to kick you. Gear score meta was everything on a private server. It killed the vibe 100%. I could definitely see that, and I think it's a big issue with people nowadays, man. Like it's the same with classic, right? Like with classic, right? People just are so spurky, man. Like they over spurk and over like min-max everything so hard, and it like min-maxes the fun out of it, right? It really does. So let's hope that's not gonna be a thing, but it probably will be. Let's be honest. But I'm still hyped for Wrath. I have not really played Wrath since back in the day, so I'm still excited. I still think it's gonna be fun. Anders har fucket op. Vanvittig hjelm, hvad de har droppet. I think it could be fun just to like viewer pucks and like maybe like make a little scuffed raid or like something like that, right? Scuffed pot so or like- whatever, right? We'll figure it out. I don't want to go too sweaty, but I think I'm still gonna have fun with it.
but players looking for an Det er extra bare en challenge DPS can take on a tougher version of the same encounter and will be rewarded accordingly. The idea of having an encounter where players can choose to modify the difficulty during the raid instance had really been born here. Okay, technically 3 bugs in AQ40 was the first because the loot and difficulty depended on kill order, but they didn't really do anything with the idea for years, because the next tier of raiding would take the player-driven difficulty modifications and build it into the majority of the encounters. Oh, Winter Grasp. And Undo. Oh yeah, I forgot about Winter Grasp, the raid. Where you could get PvP gear, like from last season and stuff. Yeah, Vault of Archivon. This was tier exactly. 8, patch 3.1. Yeah, how many bosses were there at the end? Because I remember you could kill that boss and you could drop like a tier piece and like a PvP set, and it was like the previous season. And it started being just one guy who was the earth guy, and there was like a lightning guy and a fire guy. I think there was one for Så each jeg element, klart den right? elite der hernede. There was 4? Måske. There was a lot, I remember that. Yeah, you would do like Vault of Archivon runs, right, to get the gear. Du gør det, så skal de se. And you could get the mount, Black War Mammoth, right? Yeah. Oh yeah, I remember that. It's sort of like it's sort of coming back to me a little bit, right? As somebody who I played a little bit on Warmain, but I only did I did 2 levels. I did from like 71 from level 70 to 72, and I quit. I never really did like Wrath private server endgame. I never did that. That's one of the things I never did, but I'm excited for it. Warlock. No, I'm not even joking. I actually I never did max level Warming stuff. I have played, but I only did like 2 or 3 levels. That's basically it. So yeah. And Ulduar, an ancient Titan facility carved into one of the most breathtaking zones Blizzard has ever put together, and the home to an equally ancient evil. A tier where 9 out of the 13 encounters had an optional mode that awarded superior loot if completed. Best raid ever made. Was hard mode. Different from heroic in that heroic is a choice you make on your UI before entering the instance. Hard mode, however, was a boss by boss choice that you make where it was possible, and just as well, some of them. I think that was so sick, man. Like a built-in hard mode where there's one difficulty, but you can go hard mode if you want to like make it even harder, right? But much harder than others. This gave raiders the choice. Do you have a good setup to try this hard mode? Are there newer players or alts with you today? How much time do you have left this reset? One raid containing the baseline fights that everybody had the chance to see, with the option to toggle a harder version for better loot and more challenge. And you could do like what the flip is his name? The guy with the mouth. Not Yoxaron. Is it Yoxaron? It's Yoxaron. Yeah, you can do Yoxaron with like 0 life. Exactly. That's cool too. Top it off, a secret hard mode end boss, Algalon the Observer. Though in Wrath the Lich King Classic, we may not. Okay, I was a kid when Wrath was out. I was like 13, 14, right? I thought that Algalon the Observer was some myth or something. I thought it was like something you could only do if like you were like some end game like insane raider. I was not okay. I was, you know, it was a little bit different. I wasn't like as sweaty, right? So like, whenever I saw people like videos of people doing Algalon, I thought it was something crazy, like some sick, insane thing. Be hearing. Maybe it was kind of dumb. I don't know. Citizens of Dalaran, raise your eyes to the skies and observe. Quite as much as you used to in retail. Am I kidding? It's going to be spammed on mega servers, isn't it? We're going to have to turn off voiceover. It's going to be that common. Make that cross-layer, why don't you, Blizz? So then, hard modes are a thing. Problem solved. That's it for the Wrath of the Lich King changes then. Well, as you probably know, no, it's not. Far from it, in fact. Because the next circular room, raid, would change things again. This raid was good. I loved it. I thought it was amazing. I loved the boss fight. I loved Jiraxes. I loved the 2 worms. I loved the things with the 3 guys on the horses. And like the floor falls down. You fall down to a noob, like the spider guy. I loved it. I thought it was great. I know a lot of people hate the raid. Tried out the Grand Crusader, but I loved it. I thought it was so sick. You fixed Jiraxes. Yeah.
Yeah, the Yeti thing, the big Yeti guy where you have to like make him run into the wall and he takes more damage. It was fun. Yeah, the grind associated with this place was really grindy. But I did like the dungeon and I did like the raid. I did like those. Personally. But this place was grindy for sure. Yeah, I remember the Jiraxi song too. Tier 9 patch 3.2. Back to a more divisive raid after the triumph. This was cool. R2R. Get used to the look of the walls and that crowd. In 3 months' time, you'll probably be able to tell me how many people are sitting in each stand. This is Trial of the Crusader. A very cool idea. A big old tournament to find Azeroth. He's about to talk shit about it. He's about to talk crap. I love this. I will not change my mind on it. Maybe I will once we do it, like in Wrath Classic, whenever it does come out. But I liked it. I remember really liking this. Most hardened heroes to storm the gates of Icecrown Citadel and defeat the Lich King and his boys once and for all. But things changed again. Hard mode was now a thing of the past, replaced by a toggle outside of the instance. They should have really kept the hard mode. That's a really weird pause screen. They should have kept the hard mode. I think they really had something cool going on with the hard mode stuff. They should have definitely kept doing that. In the same way dungeons have been since the Burning Crusade, this was heroic mode. Blizzard envisioned this as we had 3 distinct levels of raid difficulty. Normal, 10-man player, hard, 10-man player heroic, or 25-man player normal, and very hard, 25-man player heroic. Yes, 25-man and 10-man heroic were yeah, you could see like the mobs outside because they were imprisoned. meant to be similar levels of challenge here. So, hard modes then, they seemed good. What was the problem with them? Why? Yeah, what was the problem? I loved it. I thought it was so cool. Maybe it's too much effort. I'm not Jo, sure. var But... lidt fair play måske for Did they have to go? Well, here's what Ian had to say about that. for While fed, many jeg players tænker, had der skal and ud, continue to hold a fondness for organic hard modes that could be enabled by specified actions within an encounter, they were inconsistent and often lacking clarity. Some of them, the Assembly of Iron or Prayer, were elegant and intuitive, but others were frustrating or created traps for players. Whoops, you killed Hodir in 121 seconds, try again next week. Or stop DPS, don't kill XT's heart. Others... I actually thought the deconstructor with the heart, you kill the heart and he goes crazy, was funny. Because I remember back in the day when my kill did it, we like killed the heart and he just like fucking he like destroyed the entire raid. It was like, what the hell just happened? That was funny. But the one with Hodir is really weird with the timing. Like you have to do it within the timer or something like that. I guess that's good and bad things, I suppose, right? Were too obscure and unlikely to be discovered without reading a guide. See General Vezax. Also, he goes on to say there are long-term concerns over the number of directions that hard modes could be implemented into encounters. Wrath of the Lich King had already used the same idea twice. Barbarian 3 Drakes, Prayer 3 Keepers, and the big red button is very cool and all, but the novelty of it is how unique it is. Heroic mode is like a big red button itself, but you just press it outside of the instance under your character frame, which isn't exact. I mean, I don't know. It's a different thing, I guess. It just adds something cool that like there's something you do inside the game that makes the boss fight more difficult, right? Like you click the button or you kill the heart of the deconstructor so he goes crazy, or it adds like an MMO element, right? It's more than just like, oh, let's toggle the boss to be harder. Now let's toggle the hard mode and now it's 50% harder, right? It's like, I get it, it's probably better in that regard, but like, it's just like, it's cool having that little button you click, or like a special way to do the boss, to engage it in a bit more difficult way, or like, it makes it more flavorsome, yeah, more cool for sure. I think so. Hvad siger du? The YouTuber sounds like det he er doesn't nemt like at kæmpe på nogen, der sådan skal være lidt faresmule, når de egentlig bare render rundt fucking og snakker. Just like trying to... Så er de bare åbne, så kan man splash til dem, så slår man dem sjovt nok ihjel. The name, is it? So, Trial of the Crusader launched with 10-man, 10-man heroic, 25-man, and 25-man heroic. And when the day comes and that Coliseum opens without changes, it will be optimal for you to clear it 4 times per week for badges, if nothing else. Jeg har 2 skill points. Also added to try and stop hvad skal jeg Looking at vælge? this makes me, not this, but like,
just looking at this whole video makes me like so lige excited in a way, because like it's like I remember seeing all those things as a kid, right, and seeing all these places and like all those vendors and stuff like that. It brings a little bit of a special thing up for me, right? Players bashing He's kind of thick, so not gonna lie. True. in their head against the walls of end bosses. Heroic was considered a mastery. Skal der have så meget This boss was fun. hvor det bare sådan Men den her, så hvis jeg tager den her for eksempel, så ved jeg det, så får jeg hurtigere forsvar, så det er ret lækkert faktisk. What? All wipes maximum per week. After which the Lars, min ven! Lars, min ven! Lars, min ven, se hvad jeg har fået! Having 0 wipes in heroic mode. Det trinket! Det trinket! Det trinket! Fuck, den er bis! Den er faktisk bis i, tror jeg, After en the reg. whole thing was done, you couldn't get. I think it's called the Undying and the Immortal from like clearing nags without any deaths, right? And I was really sad I didn't manage to get it, because we did try to get it, but there was always some B-word who died, right? And then like it fucked it up for us. But I was pissed I didn't get that. When taking a look on Wowhead, 1% of profiles had this. Oh, and there's also this tribute to immortality. Complete Trial of the Grand Crusader 25 man with 0 deaths. This award's amount, obtained by so few people, it shows that 0% of people have it on Wowhead. Ikke være så hype If for 270 was his version. I never did this, yeah. Wrath was probably the best WoW expansion ever, but it's also that put retail on its current course. Yeah, it's a little bit of a two-way street, right? Because like I think that's what the general people just really do agree on. Like Wrath, for me as well, was like the pinnacle of WoW, right? It was like the Lich King. We have like, you know, all that, like the Arthas, the biggest villain and the most coolest villain in WoW. The raids were amazing, the PvP was good, but it also introduced a lot of things that is bringing WoW to not its downfall, but its change to like a very different style of MMO. So it's definitely the greatest, but also the worst in that regard, right? And Kata just cemented that even more, because Kata just went even further down that route of just doing more of those things, right? So yeah. How's my day been so far? Pretty good. Pretty okay actually. Thank you. There will be a handful of guilds with this in the world in Wrath of the Lich King Classic. Whilst you might be hearing Raise Your Eyes to the Sky a lot, I think this one will be much rarer. So the move from hard mode to heroic may have turned raiding into more of a repetitive grind than was intended, but Blizzard were overall happy with the direction that it was going, and they said ultimately organised raiding feels most satisfying when players encounter a challenge and they strategize, out and practice their execution, and then are able to overcome that challenge. Also, they mentioned it may be of interest to note that at the time we very nearly did not include a 10-player heroic difficulty at all. There was limited evidence that many players other than 25-player raiders were actually doing 10-player hard modes, but due to having exactly one raid tier to ascertain whether or not there was a demand for it, they erred on the side of caution and decided to keep it. And I'm glad that 10-man raiding is cozy. It really was. I remember it was very cozy. Like just get 9 other people together and then just do some 10-man raids. The only thing that sucked a little bit was that the gear was worse, right? The gear wasn't as good. But I definitely remember really liking 10-man raiding. They did. I had a lot of fun in the 10-man heroics. But not having having the gear being worse, just you know, fuck. But for Wrath of the Lich King, we have one major tier left. Nice CC. Oh, Storm. When I got the Bone Arbiter axe, I was so happy. And when I got Deathbringer's Will, I was lucky enough to get Deathbringer's Will of 25-man version. I'm not gonna take off my cap. En masse folk, der from der samme sted som der er Mauler 3.3 tier 10 Ice Crown Citadel, the final tier. The big culmination and even more changes to raiding, though nothing quite as severe as what we've seen so far. The armor pin proc. We realized that getting Deathbringer's Will as a warrior was insane. I loved it. The ICC side were amazing. Oh my god, yeah. What are they called? Halls of Reflection, Pit of Saran, and some other place I can't remember the name of. Those were amazing, man. That dungeon where you go, I think that's Halls of Reflection. Forge of Soul, exactly. Forge of Soul is the worst one. Let's all agree on that. Forge of Soul, worst one. Pit of Saran, and then Halls of Reflection is the best one.
The Halls of Reflection where like the Lich King goes and like follows you with that wall, and you have to clear those mobs. That one was sick. That was a really sick fight, but god damn, man. Yeah, those dungeons were sick for sure. Halls of Reflection was the worst. That was my favorite. I think Halls of Reflection, then Pit of Saran, and then the other one I can't even remember anymore. I already forgot the name. That one was not that great. We needed to do something about the one major drawback of the Trial of the Crusader structure. Players were routinely clearing the content up to 4 times a week on the same Running around with character Jaina? for Emblems of Triumph, if nothing else. Whilst Trial of the Crusader was a 5-man raid and wasn't totally unreasonable to do that many times per reset, Ice Crown Citadel was a 12-boss marathon of a raid and would have severely sapped the player base. So along came changes to the lockout system, with them saying allow players to switch dynamically between the 2 difficulties mid-raid. But then Blizzard decided, you know what, this is too simple, we need to do something weird with raiding again to keep it fresh. So they staggered the normal releases, the heroic releases, and then they added attempts on top of it. Whilst patch 3.3 dropped on 9th of December 2009, the end of each wing within the raid didn't become available till some time later. The Plague wing became available on January 5th, where you had 10 attempts. The Blood wing became available on January 19th. Really? Did they do it like this? I don't remember this. Have been up to 15, and the Frost Wing on February 2nd, including the Lich King with 20 attempts. I don't remember that. Oh, well, okay. Total. And those 20 attempts were shared between all of the 4 end bosses: Putricide, Lanathel, Syndragosa, and Lich King. Attempts would then be removed from normal mode 2 weeks later. But the hero— You could farm the ICC pre-boss trash for rep to get the ring. I know, because I did that. I remember doing ICC pre-boss trash farms to get my ring upgraded. I remember doing that on my warrior, but I do not remember the wings getting released like that. But I did do that farm. I was a pleb, okay? I'm not gonna lie. I wasn't some sweaty, super try-hard gamer. I was just like a 14-year-old kid playing WoW with my friends in like a scuffed guild, having fun. Okay, I wasn't like a sweaty gamer. I wasn't like pushing like heroic. I was just playing WoW, you know, 10-man raiding, having fun, doing some casual arena, and I loved it. It was great. It was the best time ever, man. Oh my god. Heroic mode dropped on the same week that the Frostwing did on normal, but the end bosses also kept the attempt system in for a very long time and then gradually gained 5 more attempts every 2 weeks. This is partially why Heroic the Lich King lived for over 40 days. It was also just a really hard encounter, and what a legendary kill video that Paragon ended putting together of it. Other changes included a raid-wide debuff called Chill of the Throne because tank scaling was getting kind of wonky again by the end of the expansion. You will see something exactly like this in the Sunwell, because otherwise druids would be full-on role-playing Neo from the Matrix on boss encounters. A scaling buff was introduced 4 months after the launch I remember this very well as well. Of ICC to help people clear, and by July 2010 your entire raid was 30% stronger through this buff, though you could turn it off if you wanted to. This was designed to help people just get clears and be able to see the instance through eventually. Oh, and I nearly forgot, there's actually... Oh yeah! was that a Rav? When they brought back Oni too? Oh my god, I completely forgot about that! That was Wrath, wasn't it? Oh yeah, that completely I missed that whole. Yeah, they brought back Oni. 2 more raids on top of this in Wrath of the Lich King. There is a revamped Phoenixia, which was released after Trial of the Crusader but before Ice Crown City. I did this, but I never did Ruby Sanctum. I remember I just did not give a flying heck about Ruby Sanctum because I've already killed the Lich King. That's like, it's literally, the expansion is literally called Wrath of the Lich King. Who the hell is this Ruby Sanctum, Andy? Like, why? What was that? What does that even to do? Like, what's that? I know it's probably some way of tying it into Cataclysm with the Ruby Sanctum and stuff like that, but like, for me, it just didn't make sense.
This wasn't really meant to be a challenge, it was just a celebration anniversary event for the game. You go there, laugh at funny DKP minus memes, and get some revamped loot. There was also the Vault of Archivon, which was in Wintergrass. You'd be able to access this following your faction winning the battle and holding the zone. This was a really simple raid, it was always pugged back in the day. There'd be a number of Warden bosses in there, which would drop tier tokens appropriate for the current tier, as well as PvP gear. Each new tier that opened, there'd be a new Warden added, and they'd drop additional appropriate gear. And then finally, patch 3.3.5, Ruby Sanctum, which had some absolutely insane loot, but no other change. I never did it. I never did this raid. I played WoW, I just didn't do this. Just toggle heroic. I didn't care. Go kill some dragons. Woohoo, very cool. That's Wrath the Lich King raiding then. Looking forward to it. But it makes you wonder. Blizzard have historically really liked leaving everything on the last patch for Classic because it's easier to understand than having patch by patch changes. It is the final version and it will reflect the best and even, as they have said, the most complete version of the game as it was back then. It's a question and a big one to put to Blizzard. Are you going to leave it in what retrospectively became known as learning points during the expansion, or are we going to have a bit of a different experience the second time around? Oh, and before they won't change anything comments. Both copying Wrath of the Lich King's schedule involves changing something every single patch, and changing something also involves changing something. So it's just a question of which one will... At this point, we should know that, like, there's nothing wrong with some changes, at least with Classic Route and all that shit, right? But, like, as long as they make sense in regards to, like, the experience of it, right? Work better. Personally, I reckon they're going to put shared lockouts into Trial of the Crusader and not change anything else from how it was at the time. Maybe even that is too far though, and we're all desperate for that real 4 clears a week just to appreciate that raid and how good it was. That's about everything though. Let me know your thoughts on what you think they will do. There it is. If anything. And as always, good video. Thank you all so much for watching and listening in, and I shall see you all in the next one very soon. There's the video. I will link it in the chat, boys. If you guys want to go give it a watch, a little like as well, leave a little comment on Willie's video. He's makes some very, very good videos. That was good, man. Man, I for one am very excited for Wrath for sure. I am a little bit of a Wrath baby, at least of what I remember, man. So, man, it would be fun to definitely play that. But we'll see, man. We'll see. Yeah, Platinum Vow put out this video called The Rise and Fall of the Scarlet Crusade. The Scarlet Crusade's embarrassing rise and fall, actually. Lad os prøve lige at se med her. Jeg kigger. Jeg slukker videoen. Nu går jeg lige ind her. Tjek lige det mig der, nej. Det gør du bare ikke, det der. Så er du for grådig. Nej, det er slet ikke for grådig. Du kan sagtens snakke om det, så du så skuffet. Det er det værste ved det. Jeg prøvede en gang, du snakker om bare. Det var vi. Du ringer 80. Og vi er flere i gang. Jeg spiller ikke Beers. Det antager jeg bare. Jeg antager alle de her lige, når de kan Beers. Eller da, så ved jeg, at det ikke kan Beers. Så er der lige en spade. Gang i. Det der var for nemt, det der. Det er så godt. Det er så godt at se på. Så resister en fucking lightning ball, men altså. Men resister er halvdelen af min curses. Hvad fanden sker der? Lægger jeg ud lige nu? DC. What? Du skal jo have en drain life op at køre. Snakker du om? Bueno, bare det. Jeg er nærmest mere liv efter det end bare, hvad? Kæft, det er dumt, det der. Jamen, det var også det, jeg sagde til dig. Altså, det er fedt nok, jeg vil gerne se dem. Du cruiser igennem det. Det er bare live på easy mode. Jamen, det er virkelig easy mode. Der er nogen, der kommer lidt op som rum. Fedt nok. Ej, det er fedt. Det er sygt nok. Så er det jo også, at det var lidt hårdt indtil det. Jo, men jeg har udtjent min varme.
vil jeg sige. Jeg har ulti, mand. Men så skal du også klare de der quests også. Ja, du skal ikke. Ja. Det altså... Det bekræfter, altså. Hvad hedder det? Det, hvad hedder det? Ja, hvad hedder det? Hvad hedder det? Det følger ligesom med. Det, hvad hedder det? Hvad fanden hedder det ord? Det siger de, hvad hedder det ord? Jeg kan ikke huske det. Hvad fanden hedder det ord? Det forpligter. Ja, det forpligter. Vil jeg sige. Lige præcis. Hvad jeg skal have? What the fuck? Du skal bruge den der, når du er dræbt, så skal du bruge det der... Colin. Du bare gå og rapt. Hold kæft. Nej. Slap af, Ivan. Jo, du har. Jeg kan se, der er 100 lige bag dig. Jeg vil have kontakt 2. Slap af. Du har sådan en item, den der kasse der. Kan du se den kasse, du har? Der er right click. Ja, der vi go. Lol. Grimt. Nu skal du tage så meget white meat du kan, Mads. Er jeg gennem det, eller? Det er bis. Hvor får man den recipe, når den kommer bare? Jeg kan ikke huske det. Hvad level er det? Det er 2,5. Jeg tror faktisk det er en træner det her. Jeg tror faktisk det er en træner. Jamen det er det faktisk. Og det er kun level 200. Den kan få nu der. Og den kræver ikke nogen regions, altså nogen spices, det er bare at køre. Og det er fedt. Kræver bare kød, så er der pølse. Præcis. Fuck. Hvad er det spillet, lad mig tillader mig at gå et andet sted hen? Bare for så at fortælle mig, hej, du kan ikke double jumps, du kan ikke klare det her pis endnu. Tox. Kan du dinge inden du skal i seng eller hvad? Det kan godt være. Jeg har ikke planlagt noget. Det kan bare pushe mig ned. Sådan. Jeg pusher ikke som dig. Hvad ser vi? Pusher ikke som mig? Altså det er sådan lidt, jeg er sådan lidt imod det. Så er der 9 levels, så er der 8 levels, så er der... Ej, så du slutter lige pludselig. Ja, det er det. Det er det, jeg er sådan lidt. Men jeg vil gerne klare strats, det tror jeg faktisk. Det glæder mig mest til. Strat, skullo. Ja, lige præcis. Skullo er sådan lidt mere. Den er lidt mere toxic. Jeg synes, der mangler wipe. Men jeg vil faktisk ikke have noget imod, at det bliver lidt tough. En eller anden jeg kan godt... Flere en eller anden rum. En anden warlock, der er der bare... Han føler sig bare udødelig efter level. Jeg tror faktisk ikke engang, at min warlock gjorde det. Jeg tror faktisk, det var en paladin, der gjorde det. Okay. Det var Riley's det. Altså, vi har den der turn evil, ikke også? Og der var en gang, jeg lige havde fået den.
Der skulle jeg også lige prøve den i dungeon. Jeg tror, det var stok. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var. Jeg vil lige prøve den. Ah. Ja. Dumt. Den fjerde så, jeg troede den stående eller sådan. Det finder jeg sådan. Det forklarer det ikke særlig godt. Nej. Jeg ved ikke, om jeg har den, så jeg har fået trænet. Jeg tror ikke, jeg har. Nej, jeg har ikke trænet den nu, så... Ja. Så er det den. Hvad? Will be compelled to flee. Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. Nej, det står måske rimelig tydeligt så. Jeg fandt ikke, hvad det hedder. Jeg læste forkert sådan noget med, jeg troede ikke, det ville flie. Eller ikke bare stå og sådan noget. Jeg ved ikke. Ah. Jeg skal bare lige prøve noget at købe noget for en ability, jeg skal lige prøves. Ja, det er klart. Det skal man. Så rendte han bare sin vej. Ja. Så er den bare så i en HC-gruppe. Skal jeg godt nok den her? Hvorfor ikke? Du skal tænke mig over det derinde. Det derinde, det kan godt være tough. Ja, det tror jeg ikke, jeg gider. Ja, især hvis du er underlevel. Jeg er mega underlevel. Jeg kom tilbage til det der. Jeg klarede det godt nok på Warrior, men... Ja, det kan du sagtens sige. Du har jo sådan en ultimate. Ja, det er det mest det. Det er det, jeg har. Det er sgu sådan lidt. Men der er nogen, der siger, at de der caves, dem skal man holde sig fra. Ja, det tror jeg vil det være med at sige. Jeg gjorde det ikke. Jeg holdt mig ikke fra dem. Var det tough? Jeg kender ikke det også. Der var et enkelt sted på et tidspunkt, ligesom den der questline, hvor jeg blev en lille bit smule nervøs. Fordi, ja, det er rigtigt, jeg kan faktisk godt huske det. Det er nemlig sådan en escort quest. Ja, så ham der med escort, han løber bare ind i et rum, hvor der er 4 homies. Jeg hader escort, for du ved aldrig, hvad der venter, for du får set, hvad der kommer. Ja. Altså, det er så... Men det er en lang questline, den. Ja, det har også... Man kommer tilbage en 3 gange eller noget. Kan jeg rende tilbage efter dem senere, altså det er ikke noget problem med. Jeg vil lade dem, når de går hvis jeg kan det. Ja, altså jeg føler, jeg kommer til at skulle klare dem. Ja, det tror jeg også, du kommer til, hvordan der. Jeg skal ind i den cave der, og så skal jeg presse mig selv, og dør jeg. Så er den starter det game her fra life. Man skal jo presse sig selv, det er det der lemmer. Ja. Ja, men det, jeg passer svært der. Du skal presse den lidt hårdere, ellers er du kedelig. Jeg skal holde den lige der, og jeg kan holde den. Ja. Det er det hele vejen, altså. Det er til kanten. Det er til kanten. Det er til the limit. Ellers så kan man bare lade være. Så kan man lige så bare stå og grind green mobs. Ja. For full rested, grind masse mobs, og så bare away from safety. Et eller andet lort. Det kan man lige så godt så. Og jeg skriver unfriend det her. Det gider jeg nemlig ikke. Så jeg pusher også. Men jeg skal også være realistisk. Jeg kan formå med en paladin her. Jo. Det er jo den... Det er den naturlige. Det er den toolkit. Det går, du kan reset fight helt op et par gange, men... Ja, når du skyder med vand, så er det ikke ligesom sådan. Når du har en vandpistol. Når det føles som, du har en vandpistol. Så er det sgu sådan lidt lige mig, hvor mange du kan heale op. Okay. Tak. Jeg er måske til at få en ny item. Det har jeg snart fortjent. Mhm. Prøv at tænke på det, Anders. Jeg gør det her i Red også. Ja. Der er rigtig mange palads, de gør Prodigy også. Og så kan de måske godt klare en League quest eller sådan noget, men de keder sig. Ja. De tager 3 gange så langt til at nakke dem op her. Så jeg gør det sådan blitzkrig-agtigt. I forhold til andre palads. Så det du ser her, det er max. Det er så hurtigt det kan gøres. Og det er det risky det kan gøres. Hvad fuck sker der, for jeg har så mange quests? Ja, jeg har haft problemer der. Jeg har også nødt til at tage noget af.
tror faktisk, jeg tog kun en tur og completed nogle ting, og så kom tilbage igen, efter så godt sgu ikke rigtigt. Det virker helt fuck. Det er sådan helt smadret, hvorfor helvede står jeg her? Det var fuldstændig proppet. Hvad kan jeg lige gøre? Altså jeg tror, jeg completed nogle quests, når jeg kom tilbage igen. Og så bandede jeg nogle, som jeg ikke, som var mega low for. Fuldstændig. Fuck ham her øverst, ham tror jeg ikke. Så er der været... Mountain her. Den kan jo have banen til, jeg lige synes... Vi skal klare den der her i stedet hornet. Hvor der helst er det. Hvordan blev det hornet? Se. Det er måske forsvundet. Røden. Det er simpelthen forsvundet, det fucking horn, der er lige overhen. Jeg vil lige se mig ikke lige en af kampen er for at få et horn. What the flux? Ja, det er du skal nok komme, Anders. Det er bare det værd. Den skal du ikke prøve, synes jeg ikke. Jeg har ikke tænkt mig, det er ligesom dumt. Han shipper dig. Og pisser lort. Han shipper mig, knipper mig. Jeg får bare ses. Så gengæld så er det mega fedt at være dernede i de der gange der. Det kan godt lide. Du skal også, dem der, dem gemmer jeg også, de der. Når du kommer ned. Det du skal du. Nå, hvad skal jeg bruge dem til? Det er sådan nogle quests i senere i til Grand Prix. Jeg gemte dem for jeres bare vigtigt, men jeg gemte dem. Der er sådan nogle, du skal tøne 300 ind af dem, altså. Det er sådan nogle quests. Der kommer en masse quests, der du får rip med. Også de der soul-stuff, dark, de der ting, du får lidt BFD og sådan noget. Der ved jeg det ikke. Der er en af dem, altså hvor du kan tøne iron ind og sådan noget. Ja. Yes, let's go, man. Og give mig til fire dem der, kan jeg Jeg skal lige prøve. Held lykke med firespits. Ja. Og den lige det der fucking abandoned jeg quest for den night, så mistede jeg den quest altså. Det er lidt fucked i hovedet. Det sker der på nogle gange. Det kan det simpelthen godt, for det skete. Ja, men det er nogle quest, der gør. Og der er sådan nogle, der bliver stok. Men hvis de er bugged, så bliver de stok. Så det er flest gange, hvis vi bliver slettet med questen. Det er sygt. Jeg er spændt på, om du kan få den der. De der lige der. Hvad for Jeg tror noget? jeg så godt, du kan, for du får ikke den der volley der. Ja, herovre er jeg. Jeg er helt sikker på, du kan det. Også fordi jeg faktisk, altså det er rimelig optimalt, at jeg lige har fået den der fire resistance. Ja, det er faktisk. Godt over den. Det er så slet ikke dumt. Bare det bedste zone at få den i, så.
Jeg mangler nogle mithril bombs. Ah. Til at gode? lave jeg skal til at lave bedre pull end den lille her. Er det det der fordel med det der i, eller hvad? Ja, du kan ikke gå så langt væk, men du har meget større area, så kan du meget bedre split packs med. Ja. Så alle packs med 2, der er de fint, men når det er 3, så skal du have noget større. Ja. Jeg bruger så meget nedenunder, der hvor du er nu. Ja. Til at split, der er så mange 2-packs. Jeg splitter så mange af dem. Sådan en genial. Prøv at høre, kan du ikke bruge dynamitten, eller hvad? Jo, der bruger jeg bare dynamitten til at splitte dem, når det er 2-packs. Eller great, Ja, men hvad med dynamitten? Altså... Nej, det bruger jeg ikke. Så lidt dynamit, bruger du ikke det? Nej, Det går godt, mand. Det går altså, godt. det kunne jeg da godt, men altså... Jeg synes bare, den er en god DPS. Jeg kan godt bruge den. Jeg bruger bare iron. Ja, det er cirka det samme. Og så får den. Det er cirka det samme, jo. Har du en så lidt på dig? Ja. Kan du ikke tjekke range og sådan noget i forhold til iron? Og det kunne være kiks. Ja, lidt mindre range, men lidt større. Ikke også? Ja, den er lidt mindre range, men den er meget større. Noget større. Ja. Det kunne være noget der. Ja. Jeg har så meget af det der. Det der er fedt ved dynamit, det er, at du kan lave noget flying. Det er bare silk og solid. Du går mig ind. Det er så lidt fedt. Jeg synes, at det er bedre. Jeg bruger dem tit. Næsten alle puls. Ja. Jeg er begyndt at bruge dem ofte, faktisk. Ja. Jeg begyndte at indse, at jeg nok lever tør for iron. Så jeg begyndte Ja, at men jeg tager også iron. Jeg samler også iron op. Løbende. fordi jeg bare iron også alt, der dropper på dem, og så... Silk. Det er luksus. Silk, så meget silk. Hold, ikke der med. Jeg hopper lige ind i hvad hedder det, i den der Old Boys. De René han har sprunget om spil hot, og det vil jeg rigtig gerne. Okay, så det er on. Så jeg kan godt se det morgen. Det gør vi, er super. Hey. Hej. Fuck, så er der ikke til Grand Average. Ja. Der var jeg human, der var den lige 10% hurtigere. Ja, det var det. Men det var også 10% grimmere. Mindst. Mindst. Godt, klart den der level. Luksus. Crit. Bum. Bum, man.
Tager du den igen, eller? Tvunget til. Skal du forbi, eller? Ja, jeg kommer lige. Jeg tvang mig ligesom til at komme forbi. Men jeg ville bare have den her fucking race. Tror jeg. Der er så ikke is, fordi han står bare range, og det gør ikke skid. Nej. Så der er lidt lodge. Ja, det gav 50 rip. Satch. Be back 1 second. Det er den. 2 mobs. Sygt pis. Det gør mig noget, hvis det var en item, jeg kunne bruge. Ja, men det ville ikke, du gjorde det. Det er en rare scanner eller noget. Ja. Ja, det er fint, at jeg kan det. Det vil bare være søvnig hver gang. Du bare tænker, nej, det kan ikke køre. Du kan godt tage sådan en her, altså. Og det er bare en normal map, det er bare en rare. Ja. Måske. Det kan jeg. Ja, god mulighed for at komme væk igen. Ja. Men det kommer meget ned til hvor man til dodge stays. Mange gange. Hvad? Det kommer meget tit ned på god til at undgå at blive dazed. Og man Ja, når slipper du skal levende hvis du ud skal eller ramme. noget. Ja, hvis du skal ramme. Ja. Hold ikke med de immune dem der. Kaster bare den samme spil 4 gange, de er bare immune. Det er ligesom den der video for hvad det hedder det. Der er Maramation der bare stod og kaste frostspil, så de bare resist, han ikke fatte noget, så den her. Så sagde han, og så siger han, I did the whole, I did all, det bedste, så tror jeg, han fattede det. Nå, okay. Level 60 HC død. Satch. Det var spændende, at han kommer der til at være sådan lidt blank. Åh. Wow, det var lækkert, synes du ikke? Åh, det er fedt. Ja. Det passer. Den der ting, ja. Grinder her. Hvad? Er der noget? Der er kun rogue chasing indtil videre, der grinder her. Det er jeg sgu ikke hvorfor. Kan du bruge rundt til det? Det ved jeg sgu ikke, hvad fanden er.
De regner det ikke. De grinder det. Er der noget bis, når man kan købe? Det kommer der et eller andet. De skal have til et eller andet. Men det er ikke sådan, de klæder meget. De løber bare rundt. Jeg tror, de leder efter et eller andet. Fordi de dræber Jo, dem altså, drop bare, jo. de dræber ikke konsekvent. Godt at dræbe dem. Jeg lige på, om det kunne være noget med Black Lotus eller noget. Det kan være. Jeg har så mange løb igennem her. Det er det nummer 6. Kun Rogues, der bare løber igennem. Og fordi jeg er rimelig sikker på, at der er Black Lotus i Felwood. Okay. Det er jo nice, så. Nu hvad for en bar tror du kommer først op? Den lille bar eller den røde bar? Gør den røde. Tror du den røde kommer først herop? Det håber jeg bare nok. Lad os finde ud af det. Jeg er klar på vent. Jeg skal stadig dræbe 18 mobs. Ej okay, det gør det helt. 18 mobs, det går lige sådan her til og sådan noget. Hvad gav den der? Det er en ny healing chest. Fedt nok. Mm. En P5, mand. Den er bedre end den der spirit ting der. Det er det fucking konstant. Mere mana og mere energi. Nice. Det er bare en lang grind, det her, det er fedt. Det er mega fedt. Jeg elsker det. Det er pissefedt det der. Der er næsten et level i det, var de første oven på jorden, og så kommer det ned med jorden også. Ja. Det er fedt. Især for dig, du skal ikke skippe så meget. Det gør så, at man skal skippe dem så. Ja, det gør vi. Det gør det. Det er helt vildt. Det er mega væk. Jeg tror virkelig, det er mig ikke spiller, men jeg kan det være. Jeg håber også noget af det her, det kan make up for, at jeg skipper noget. Den... Ja, det kan det helt sikkert. Helt sikkert. Altså. Ja, det er selv. Ja, det er det. Jeg skulle gerne i ZF. Det ville være det, du så.
var det før. Jo. Jeg var nok bare 2 før. Jeg skal prøve at sætte up run i morgen. Jeg klarer også mere end STV, tror jeg. Det er da fucking... Ej. Klar alt. Du klarer det. Ej, jeg skal tilbage til STV i halv 50, tror jeg. Jeg klarer det sidste. Jeg har været der. Ja. Og egentlig det sidste, så vil jeg nakke de der store skyder, ikke der? Det er fantastisk at passe på. Hold in upper range. Så der kan en lille potioners på os. Kan ikke det? Den er ved. Hvad var det? Skal du huske dengang Stacy cutter? Hvad? Han gjorde det sammen med en mate, der var en priest i Doom. Hvem gør det? Hvornår er det her? Stacy. Ja. De må jo have været Warlock, fuldstændig. Tænk over det. Var det ikke Warlock og en Shadow Priest? Og en Jo. Priest? Jo. Ja. De må have skulle klare hele spillet. Ja, det tror jeg virkelig, vi kunne. Altså bare den combo der, altså det er virkelig en combo, det kan der Forestil gøre. dig med et shield og en renew, som er op til shadowskills. En dag fucking Marie der. Her er de begge to. Begge Kæft, knæ. det er sindssygt. Shackle, banish. Der er ikke spare for noget. Star Ruby. Skal vi kæmpe? Hvad det tror jeg også? Engineering. Ja, også. Popper du nu? Ja, jeg popper nu. Se hvad det kan være. Fint nok.
komme på kugler, når jeg finder ud ting, der giver fejl. Skønt. Helt dobbelttid. Ring. Jeg har ring der. Fejl måske. Sygt nok. Jeg kan ikke huske det nok, der er stedet dobbelt. Det kan man lukke med. Det er mærkeligt nok. Han høber. Det var en høb. Ja. Det må være mange høb så. Der er gode. Han dræber det samme om hver gang. Det er godt. Take a rip. Hvad man kan I så? Ja, går lidt ind... Vinger. Bare grind på dyr. Ja.
er flat på det. Åh. Det er også derfor, jeg køber den der Giant Egg. Bare kom op. Ja, den ender op. Den der. Skift den først. Det er jo den der, der linkede gild til. Basilisk på en interessant. Det går godt der, men... Det er sjovt, dem der giver all resistance. Det virker bare sådan lidt. Altså, jeg har det med. Ja, det er det, og det giver mere mening, det der. Fordi... Det giver med sjældent, du er i en fight med all resistance. Altså, super resistance. Altså, det jeg har prøvet... Det er ikke fire rest, det har været... Det er måske lidt fire rest for Modern Core. Men nature resistance bliver i Classic. Ja, det har jeg på godt. farm. Det hører jeg godt til Akku. Ja, det bruger jeg rigtig. Men hvad er det? Er det bare en fight, eller hvad er det? Det er generelt i det døgndjævne. Det er jeg tror, der er. Men der er nogle fights, som du bare skal have det fuldstændig. Ja. Ellers er det ikke. Men det kan godt være, at det ikke er... Ja, jeg tror fandme, det er hele døgndjævne næsten. Der er så meget fucking ærgerligt. Ja. Det kan jeg faktisk ikke huske. Nej. Men jeg synes godt nok ikke, at der var nogle fights, hvor du bare havde lige sker på. Nej, okay. Men det er jo heller ikke alle slots. Det er jo sådan noget 4 slots eller sådan noget. Så kan du ikke få mere. Ja. Det er sådan noget stil. Ja. Du skal bare have nok, sikkert. Der er sikkert noget threshold. Okay, men husk, ja, mig, jeg tror det er ikke 200. Nej, det er det ikke. Det kunne det jo faktisk godt være. Det kunne godt være deroppe. Det kunne være oppe så. Det er bare at tage det lige slænge ud. Ah. Hvad er det lovligt? Ja, men det tror jeg i hvert fald set Warrior Tanks på 200. Virus. Multicore. Så man skulle have et eller andet people for at komme med. Så det kunne jeg lige farme noget, så kunne jeg finde noget. Selvom jeg ikke Ja, okay. Ja, det blev jo mega med. Helt ærligt god, det her video. Nu til vi brændte ud, så kom next. Vi nåede ikke at clear kartunen inden next. Så kan jeg sige. Vi prøvede første bossen i next, så var jeg bevidst, at jeg tror jeg vi går på gangen, så tror jeg vi stopper. Ah. Men det var der ikke altså. Det var her mest dengang, men... Ja, det var det. Der var ikke, altså, der var lidt min-maxing, men slet ikke, før jeg ramte refs this kill. Nej. Altså, Nej. det var et helt andet game, men... Jeg glæder mig faktisk til ref. Ja. Jeg har fået en idé her i dag. De er ref, Anders, der kommer en time. Ja. Så sad jeg sådan til, vi gjorde lidt nogle gange andre expansions, men det var, man kunne også have bare en udvikling. Ja. Med sine venner. Ja. Og så bare klæde det bare på, hvordan vi skal nå. Ja. Og det er fandme sjovt, skal jeg sige. Ja, det kan faktisk være meget sjovt også, fordi det der kommer fuldstændig dækket ud i HC-gear, så... Og alle ved det. Altså det der, det er jo sådan lidt ligesom... Kan du huske, der var den der... Hvem var det, der stod for det? Var det Show? Hvem var det, der stod for det der med green? Molten Core i green gear? Nej, det kan jeg ikke huske. Der var nogen dengang med Classic, så havde de sådan en guild. De måtte ikke equip andet end green gear. Ja. Og så skulle de clear Molten Core. Så de bare der i grøn gear. De gjorde det sikkert. Ja, det kan faktisk ikke huske, hvad konklusionen blev, eller om de brændte ud. Jeg tror, de klarede det, men dengang det var jo World Buff Central, ikke? Så selv med Green Gear, altså, Ja. så har du, og det er jo så det, de min-maxer jo igen, så du har jo det bedste Green Gear, du kan få.
Er du Warlock, så har du bare shadow damage på alle de pieces. Ja. Det sværeste, det var tanks at blive defense cap, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Men det kunne faktisk også så godt vi kunne lave guild, hvor vi var sådan nogle stykker i. Har vi på næsten bare kunne være 10 mand online en gang imellem. Så kan vi i hvert fald klære det hele. Det er også der, hvor der er ulde. Ja. Fordi det hvad det hedder. Klære det enormt rigtigt. Og hvis man gider, så kan man også godt klæde det. Jeg gad gerne. Jeg synes, det er fedt at rate. I Raft, grind next år. Altså, der er ikke så Warcraft, du skal have pots og sådan noget, og du skal have chances. Men jeg synes ikke, vi husker ikke grinden, som må være særlig over. Jeg spiller også hele tiden, men jeg har spillet ikke. Nu er Max U. Ja, Max U. Men det er lidt hype på, når jeg tænker Raft. Fordi det slog mig først af dag, fordi jeg helt glemt, at jeg kunne køre 10 mand i Raft. Det var først i Finance, så vi kørte 10 mand rigtig. Ja, okay, når du rated måske 25 mand. Jeg rated 25 mand hardcore host. Men var der ikke også et andet loot table på hardcore, eller var det item level, der var højere? Ja, det var andet loot table. Det var lige lidt lavere item level på 10 mand. Ikke sådan helt for mig. Ja, men fordi det var de samme items, ikke? Og der var bare, det var der var forskel på item level på det. Eller hvad? Dem vi må, hvis vi laver den guild, dem vil vi gå hardcore. De vil bare lidt fuck. Og så klart, hvis de gerne vil hardcore. Ja. Så, ja, pisse. De der boss fights der, de er så fede. Ja, det er jo det hygger mig. De er så fede. Og skærmen lige Jeg sidder så og streamer på Twitch, og de spiller det der nu, Raft. Okay. På Paris. Og det var det BFC Run. Det var fucking wipe wild. Hvem? Hvad for en? BFC Run. Den sidste boss nu. Ja, okay. Ham der med Zero Lights. Fighten. Jeg kan slet ikke huske særlig meget. Det er sådan en boss, så er der sådan nogle siderne der, som har 4 lys. Hvis du slukker dem, så hver gang du slukker, så kommer der en ny mekanik. Så hvis du slukker alle sammen, eller har alle sammen tændt i din der. Så det, jeg kan faktisk godt huske, når du siger Ulle, der er alt muligt, hvor du kan vælge til og fra. det er sådan en kæmpe stor mund. Sådan en kæmpe stor mund i midten til at så er der sådan nogle portaler, der kommer. Og så spiller sådan nogle portaler, og så skal du nakke sådan nogle beams med øjne. Og så kan du nakke hans brain. Aktionen er sådan en i lore. Ja, det er rigtigt. Ja, og når du dræbte ham, han er fucking fed fighter. Det var nakke ham. Så nakke Albion. Hvem? Albion and the Star. Det kan godt være, at jeg aldrig nogensinde er kommet... jeg aldrig har glædet det. Det har du fandme til gode, for det er det fedeste. Du kan bare huske de der fights, du ved, de der i starten, hvor du kører rundt. Quel'Serrar. Nej, er det her Memoron? Altså, den er robotfight, hvor du trykker på knappen. Ja. Det var den fedeste fight. Den der knap der, hvor der står do not press eller sådan noget. Ja, det er også den sværeste fight. Det er helt eksplosivt. Okay. Det er chippen her. Det er rigtigt. Er det med ham der, du kan få sådan en flying mount derinde? Ja, det er ham. Det er den, der du får hættet. Hættet, det dommer. Ja, det kan dræbe. Jeg skal lave den. Godt. Godt klare den første del, det er sikkert. Seriøst, men prøv at høre, hvad jeg siger. Ja, Memoron Hardware, den hedder Firestarter, eller andet, så er Firestarter. Så der er Alone in the Dark, Run fighten på det sværeste HC. Så dengang, der var der Normal og Heroic, ikke også? Men så, også på Normal, der kan du sådan activate din HC mechanics. Ja, det kan jeg godt huske. Og så kan du få en achievement. Ja, og det kan være faktisk episk. Men så, ja, Memoron, så Run, Alone in the Dark, og så Alkaland.
Alkon, det er den der, det er den som stjerne. Det er ikke, Ja. kan ikke, selv mekanik er ikke så fed. Det er fed nok, men det er mere rummet, så fysisk. Ah. De faktisk er lige så fede, og så Veskov. Ja, den synes jeg. Og så alle andre bosser i ICC, jeg synes fede. Professor Pewterside. Ja, Pewterside, ja. Altså, det smadrer på gulvet. Rigtig længe, før vi bare... Altså, du er så god til, at man ikke har noget og fucking ikke noget på gulvet, altså. Det var fedt. Ja, ICC, det er klart, det jeg rated mest, ikke? Ja, det er jo Max, ja, det er de forskellige wings, altså. Ja. Og Nax, ja, også Ja, Nax, det var også fedt, men det var ikke sådan... Ja, jeg var i en guild, der gik i stykker på Nax. Ja, det gør vi også. Vi gør også Alle blev sure på dansbossen. Så ja. der var simpelthen så dårligt. Ja, dance fight. Ja, det har vi sgu ikke så meget på. Men vi skiftede også, hvad gjorde vi? Nej, vi havde en guild, der kørte helt op til den spændende først efter. Ja, okay. Ja, den er spændende i TOTC. Og det var der, mens vi joinede Inner Sanctum, som var på det tidspunkt nummer 4 i verden. Og de blev nummer 1 i verden. Okay. Og det var der, vi sagde, ej, vi vil ikke vinde hver dag. Nej, det ville vi fandme ikke. Men det var dem, vi klædede Firestarter med. Altså, det var farm. Men der havde vi den allerede. Vi havde allerede. Men det var fucking fedt at gøre det med dem. Og det fede ved det var, jeg har top DPS med dem. Da jeg har vundet dem i spil. Som trial. Så gjorde vi det. Til UTC. Altså, lå vi spil. hvad er det? Er det den der tournament der? Ja. Den var meget fed. Jeg spiller Rogue, og jeg spiller det modsatte spæk af vores klasseleder i en af staterne. Og jeg tænkte, at jeg kunne uddæppe sammen. Det var jeg sikker på, og det kunne jeg. Jeg tror du lige, der er nogen, der fik lange øje. Det var simpelthen power. Det er det vildeste, nogen kunne lave. Det var det peak. Det var det, jeg fik. Jeg tror, jeg har prøvet at finde videoer og screenshots af det siden. Der er non-existent, men Får jeg putte det? Får jeg lige nu? Jeg har faktisk ikke glemt, hvor sindssygt det er. Hvilket? Den her zone er bare ved at være Helt sygt. heldigvis ved at være færdig med sig først. Stopper den. Det her zone her, den er kaldt den dags. Det er den. Jamen, der er dobbelt pulle med hende her. Hvad så er den der?
for Du er på min ven. jeg har ikke noget med det rene. Problemer, hvis ikke kan splitte ikke. Ja, den er tough. Den er tough, Paladin 2. Hvis jeg ikke kan splitte, så er jeg ikke problem. Mega meget kun. Jeg er afhængig af min skjoldskills. Sword, den er helt nede i... Den er low behind. Og det er fordi, det kan være instant i noget. Nej, men jeg har ikke... Jeg bruger kun sword til at overleve sådan. Jeg skal spille sammen. Efter skal jeg holde noget. Næste pack. Reserved. Oh my fucking god. Ja, det er sygt nok, kan du se, hvad? Corrupted. Men det... Hvordan? Godt, så kan du fikse den der, hvis du har det der. Har jeg ikke. Hey, jeg fik Warcraft for første gang. What the f... Var major health. Siege. Nu sælger jeg de der gorilla fangs, jeg gider ikke. Sælger ikke. Og ikke få mere der, eller? Ja, måske. Nu blikker lige der, så Så kan jeg sgu tage de der 2 question mark. Nej, en case, jeg bliver sindssygt med lille fed 80. Det er jo set før, at jeg bliver dum i hovedet. Nej, det bliver dum nok. What the fuck? Resists.
løber heldigvis ikke væk, Anders. Det er til noget. Ja, det gør det lidt nemmere. Ja, det gør det. What? Nej. Skal jeg bruge en lidt cool shields på den her sted for heal. Så det er ikke et problem for mig. Måske det er lidt det. Det er godt. Ja, de løber væk fra den. But the Grand 2 yellow fucking right, heroisme for tiden. Nej. Det er begrænset. Jeg kan godt forstå. Prøv lige at holde øje, du skal dræbe sådan en name op, han er et andet sted end der, homie. Du bliver opmærksom på det. I name up. Du skal dræbe et name op, ham der X. Og det er slet ikke den quest. Det er slet ikke den quest. Det er sgu ikke den her quest. Det skal ikke. Glem det. Ikke så meget pis på dig. Ej, så er det sgu ikke. Jo. Nej, ikke lige nu. Nej. Selvfølgelig, der kommer du tilbage, min mand. Ikke så meget pis med dig. Og så skal jeg marry dig i morgen, så. Det var nice for dig lige at have den trinket der. Den giver dig bare 2500 liv hele tiden. Strength og A gear. In the spirit, det er bare luksus for en klasse som mig, der bare får noget af helligstens. Der er ikke nogen cooldown. Altså det er, når du bliver hittet, så har du 2% chance for 25 til alle stats i et minut. Så effektivt, når du render rundt, så har du bare... Det er ikke hele tiden. Du vidste det jo ikke. Hvad? Forstanden er nice, men du vidste det ikke Om du har det et minut, så du har det så hele fight. Du får den pokker hele tiden. Ja, det er det. Det er sygt.
Ian, famous last word. Det koster lidt. Ja da. Hvad er Du skal på ding, min ven. Hvad siger du? Tæt på ding, min ven. Det er rimelig stærkt, det der. Skal du kende ham? Skal du kende ham, den der? Jo, jeg tror jeg, men jeg ved det. Han begyndte at kaste. Han er jo en mand. Det er tager jeg potentiale. bare ham der væk. Så tager jeg bare ham der væk. Jeg tager bare dem op først. Den tid til. Ej, Lars. Det der repentance, det er ikke rimelig godt i situationer, hvor du bare kan stande ham til en. Kan ikke den anden. 6 sekunder, jeg synes det er godt. Ja, okay, 6 sekunder, det var ikke længe. Jeg tror, det var længere. Det er jo ikke en CC, det bliver jo en CC på en halv, på 30 sekunder i senere expansion også. Men det er ikke her. Nej. Spillet. What the fuck? Med some bugs. Hvad laver du? Pusher bare. Bare lige en spawner på næsten. Det er scary. Der er sådan controls og sådan noget. Det er bare mange af dem.
Nej. Hvor der lige pludselig var ingen, så er der bare sådan syv. Det er godt, der er lidt. Nej, der er sgu en der er alene. Hvorfor der ikke er en guide til? Det er push-back bare, det er det hele skærmen. Ding, man. Ding, GZ, din habibs. GZ. Hvad skal vi nu? Dernede. Så op eller hvad? What the fuck? Hvad skal vi? Jeg skal godt nok have fat på. Det er en stor zone. Ja, følg mig nu. Sæt Virker mig. stor. Så er der en mount, der er løb. Nå, men ven, nu skal vi sgu prøve en elite. Nu gør jeg det kraftedeme. Gør jeg det. Jeg gør så jeg er dum i mit hoved. Ej, det gør det sgu ikke. Jeg vil ikke dø. Du kunne selvfølgelig splitte ham fra hans SoM. Jeg har ikke set, at du kan gøre det. Det kunne være fedt. Det er ikke alle, man kan af det. Og så Det er ikke alle. i år står meget med det. Jeg skal ikke gøre det. Jeg skal ikke dø. Så det er godt nok optimalt buffet, både ind og stam buffet. Altså, hvis der var et tidspunkt, vi skulle gøre det, så er det kraftigt. Kan jeg klare det videre? Hvad skal der? En cave der. Ja. Nej, ikke engang op i cave. Det er bare uden foran. Jeg skal ned igen. Gør du? Han har godt nok 14.000 liv og kan en lort. Jamen han er så syg svær. Altså.
det er en broker, han nuker en af dem, og så resetter han. Så gør han det et par gange. Og så kan han gå på bossen, og så hvis han er virkelig heldig og har alt klar, så kan han måske fucking tage ham. Buser, jeg har set Bullet Time, og jeg har set ham der Prysten tage ham. Busu? Kan du bare google hans navn og se Warlock? Det kan være. Det er inspiration, det gør det nemmere. Det gør, du kan gøre noget kvæt. Det er bare, han kan fucking kæmpe. Du har ikke noget. Du har ikke noget. Vi prøver lige at se. Sådan en video. Så skal jeg nok give den en skærm, hvis du vil det. Han hunter. Det er lidt ligesom mig. Jeg ser hvad han gør. Okay, han starter der kun 2 mobs, så får det kun. Skal du tilbage igen her? What the fuck is this? Hunter det er også bare lidt mere optimalt, fordi han kan slow. I næsten. Fucking hell. Vi clear hele rummet. Prøv at se, jeg kan søge her i. Ja, det er sygt. Så har jeg ikke fundet den 2. Der er ikke nogen. Der er ikke noget. Men jeg forstår ikke, der er fucking kun én home der nu. Der er en mand og 2 hits. Ja, men ham her er sygt jo. Det er fordi, det er blevet ændret. Der er lidt af ændret, fordi ham her, jeg så kigger på en video, hvor der er en her. Og der kun er et dat, det er enormt. Det er ikke elite. Så var han sejt at få det. Ikke det. Så er det kun først. Det må være en løb fra morin med mig. Ej, det er ikke 14.000 liv, det der. Det var ikke bra. I do not believe it. Do not believe it. Det tror jeg ikke. Jeg tror, hvis det kunne, så havde det godt, eller?
jeg løb til at shower for at fight, men det har jeg. Så det jeg gør, jeg flyver i stedet for derovre. Det er en super champ. Løs. Skal jeg tage op din, skal jeg flyve derover, det kan jeg skal derfra. Så kan jeg få det der. Det har jeg gjort. Hold du arms, det er ikke. Jeg skal... Fuck, jeg er smart. Jeg troede ikke, at jeg kunne, jeg var der. Det bærer væk nu. Kæft, det er smart. Call to play class. You gonna get it? Sig det eller? Hvad? Call Hold så en flækkens? Ja, den tror jeg faktisk med noget til nu. Det er ikke meget XP. Er det meget? Nej. Det er vel først senere, skal jeg til den her. Jeg vil ikke tage den der. Okay. Den der tager jeg til. Er det ikke Mørder? Okay. Den der. Yuka Screw Pickup. Nej, er det det? Nej, jeg tager det Sunken Temple. Nej, det er noget med Seven Gods. Hvad mener jeg der? Nej, jeg tror det er Sunken Temple. Ham der han. Altså, pis. Jeg har smidt talsplit i mine fingre. Det går det helvede til. Nå, så. Er der nogen laver med den? Det samme. Jeg har jo arbejdet med den der lortejern der. Ja, okay. Mega skarpt. Det er jo sådan nogle plader. Aluminiumsplader, der er skåret med sådan. De er så skarpe. Så kan vi skære lidt i over sådan en plade. Så. Sygt. Nej, jeg skulle bare finde indkeeper, så jeg ikke. Er du autofærd eller noget? Skal du så i kast? Ah, jeg tror jeg. Det er mandag morgen. Mine børn sover ikke skid. Jeg tror, jeg skal. Okay. Ja, men jeg tænker snart. Det kan være, at jeg samler nogle skræn og Det er dejligt. Det er sgu dejligt at se, at du kan ringe snart. Ja, det er fedt. Jeg skal til Drønæsses, for jeg skal sgu lige have noget i banken. Jeg gider ikke komme på det på kyst. Okay, har vi fået Felix til Freedom Fire fra? Interessant. Kom nu med lidt hurtigere mount. Det er dynamite. Det er god ved dynamite, for dig også. Det tækker stadig ikke. Yes. Ja, ja. Vi skal stoppe. Det er lige mig, ja.
Det er nemlig rigtig godt. Optager den der. Løb ned igen. Ja. Skal vi i hundefølge en tur? Nej, jeg gider ikke. Kan være kammerater med de gutter derinde, før du løber hjem. Om det er du vist også, er det ikke det? Jeg er i hvert fald unfriendly. Ja, så de er ikke attack on site. Ja. Godt være, jeg skal løbe igennem det og tage den. Det er ikke dumt i hvert fald. På den anden side, jeg kan flyve her og blive med den, så måske sådan lidt. Har du ikke en eller anden quest, hvor du skal tønde eller andet ind i Moonglade? Hvis du har været i Ulda? Nej, Er det det, eller er det efter Mara? Det er nok efter Mara. det er mærket. What? Ej, tænk, de andre, de er vanvittige. De andre er vanvittige, Lars. Kig på de andre, de andre er Hvad vanvittige. sker der? USA leggings, mand. Hvad fuck sker der på det? Nej, det er løgn. Den skal bare have sig, den der. Ja, den er nemlig crazy. Den giver en crit og sindssygt. I hvert fald, den er Beast Warrior indtil får noget bedre for Rakes. Eller Og jeg får en might. Shit. Det skulle lige før jeg bare skal gå. Hello. Der er måske lige hernede, og så... Nej, du skal have den receipt der, mand. Den er du glad for. Ja, den er jeg glad for. Homie. Hun har ikke noget bål. Feel free to browse. Fucking... Ja, tak. Goddess watch over you. Check this out. Feel free to browse. Fedt. Monster med lidt. Goddess watch over you. Vi skal ikke tage sådan noget. Det griner, det ligner bare det der ost, der du får lige level 1, du ved. Ja, det gør det bare. Men omelet. Lad I se. Og jeg er godt for 16 skillops. Det er jeg godt for. Ja, altså fod af den der. Den får du, når du klarer den der cooking quest. Ja, okay. Nu kan jeg igennem sygt meget af det der sidste. Tilbage til siden af den, jeg tror det hedder 14, 16. 16, hvad det hedder 16? Nej, det ved jeg ikke. 16? Sådan. 25. Okay.
tjekke det der. Jeg kan snart også. Jeg kan kun gøre det her, fordi jeg sådan Hvad? man kan kun gøre det, hvis man har sådan en form. Det der, det er ikke tjekke. Det håber jeg, det er tjekke. Det der, det er cringe. Det er sådan noget roleplayers, de gør det. Kun de dygtige personager. Undskyld, men det er ikke noget, jeg siger for at gøre dig ked af det, men det der, det er for roleplayers. Nej, det er ikke. Det der, det er roleplayers. Nej, det her, det er roleplayers. Og mist din furbolg kæreste. Ved du den der fucking mail der? Easy Briller. Jeg er ikke kommet igennem den her shit, jeg havde en form, så det ved du. Jeg holdt kæft. Nej, det er bare... Ja, den just der, den er interessant. Ja. Den er interessant. De der to furbolg giver virkelig noget ud til. Jeg skal simpelthen have bevaret, men dør over. Jeg kan ikke huske. Jo, det er der. Hold, der er bare chest her. Så er der chest. Jeg vil gerne have lort i. Det er svært det. Det er kun til mennesker, fordi der er en dårlig by. Og Bare kukket, mand. Du skal være det er kukket. big, jeg er 16 skills, så skal jeg have. Så kan jeg så sælge det bagefter, fordi jeg har det andet. Jeg render kun rundt med en stik i gang. Jeg er noget. Venter den så resten? What? Ja. What the fuck? Jeg får noget nyt, inden den stik der er brugt. Sygt nok. Her går det godt, man kan det høre. Hvis du går på køkken en lille smule, så kan du se det sådan her. Jeg gemmer godt nok alt køkken, jeg har, der giver skills. Nej, der giver... Måske vil jeg gemme 2 stacks. Men det er også mig. Jeg har fucking mange stacks fod af i min... 3 stacks, det er for mig. Okay. Jeg har meget fod af i min bank. Så det er til backspace. Jeg er ikke mere end normalt 2 stykker på mig, men... der var i bank. Ja, det er også gerne i Stacks. Jeg har de der æg, der ligger i banken. Mega længe. Ja. Og jeg har stået White Spider-Man, men det så har jeg også haft det der match til den quest. Til den quest, det er også ligger inde. Der ligger også stadig lidt nu. Det er cool, så. Nu skal du tage for manden her. Det er ikke så godt. Fuck. Jeg var nok. Jeg er næsten længet. Fuck, hvor set, man. Det ser lige sådan. Hvis den har level her med. Nej, det må vi se. Jeg ved ikke, hvor hurtigt den går. Jeg tror, det føles bare sådan. Det er nice med de der shadow. Du skal have shadow key. Shadow. Hvad hedder den ikke? Hvad hedder den key derovre? Nå, det er det der. Det er det, jeg snakker om. Simple records. Ja, det skal jeg få lige snakke.
Fuck, der sker. Hvad fuck er det på her? Jeg var helt sikker på, at der var et bål herinde. Okay. Jeg fik lufa. Ja, Lufa, min ven. du kan nok godt bruge den. Ja, en gang imellem så tror jeg. Nej, det kan jeg sådan set godt. Først, du vil aldrig blive det. Der er aldrig noget, der bliver der, How måske. may I help? Nej. Du kan. Stor mand, stor. Så fuck af, jeg skal snakke på. Det kan jeg. Jeg gider ikke snakke på. Hvad ham der? Ja. Ding! Jeg brugte lige 3 timer på den der. Ja. I have a deal for you. Vi er godt ind i næste også. Det er luksus. Jeg får det gør mig glad i min lille mus. Så tager vi lige det her, og så går vi over. Vi skal nok vente tid. Klar. Hey, Spicy streets. Hey, how you doing? Man burde bare breake den her på den. Og vi får den første kill, vi hopper. Jeg synes, det er hyggeligt. Ja, det tror jeg. Skal du læse den her? Nej, det Så easy, du bare vil lagt den her. nakker du den, eller nakker du den? Jeg prøver den her. Jeg kunne godt. Nej, man skal sammen, man skal på det der med eliter. Altså, en ting, du skal være beefy, for så har jeg det pas. Du kan ikke bare stå og trade blows eller længe. Jeg kunne ikke mærke på den. Hun er god. Jeg bliver nødt til det her, jeg kan ikke finde grupper til noget, der ikke har det. Jeg er nødt til at... Like my potions, but I am... Ja, de skal sælges. Nogle af dem, det tror jeg ikke. Be good. Der, trinkets. Got Tak. the best Spices. deals anywhere. Be good. Fuck, det var mig spice. Jeg skal bruge meget spice. Det skal bare være krydder, mand. Smager noget af det der. Ja, ligesom folk, der smider særligt på, for det smager mad. Ja, ja.
Vi lavede mad sammen den dag, og så... Louise sagde, at jeg skulle smage noget, og så smagte jeg det der. Ja, der mangler noget salsa, og noget salt, så hold, du hælder alt for mig salt i. Jeg var sådan, det var ikke enig, men det var så hvad det var. Og dengang hun så smagte, så skulle lige lidt ekstra salt. Nå. Okay, så... Hun er sådan lidt salt. Rigeligt salt. Rigeligt med salt. Rigeligt med smag. Okay. Jeg skal snart bare til den. Det er irriterende det her. Jeg har næsten helt back kun med Kostas. Ja, det er super. Jeg ved det. Hvad så mig? Det er værd, jeg har haft så mange her. Ja. Det er sådan helt fuck. Det er begrænset tilbage, det er lige noget, okay. Nej, et. You got my attention. Kæft. Greater, ej, Anders. Okay. Okay. Det er vildt. Shield resistance. I've the finest wares in the land. I så røvdyr dem her. Hvad fanden kan jeg skrive? Vil det for en gang? Hvad? Stacker de ikke højere op end det. Jeg tror kraftigt de stakkede. Og det er sgu også activity der. Der. Watch your back. Det er fucking power.
attention. Bingo. Gisses, men det er så vildt. Det er fandme nice, det er, Watch your back. breezing through it, man. Bum bum. Det har jo den elite quest. Jeg håber det der. Jeg kan se på. Der er en god reward her. Billig, det der. What can I do for you? Good. Ej, jeg glæder mig til det der. Hold kæft, det passer med mit for. Nice. Ej, fuck. Er det ikke sgu? Fuck, han er. Er han sur nu? Kom tilbage, min habib. Øv, fuck it up. How are you? See you. Nej, hvorfor kommer man ikke tilbage? Vi... Få dem til at blive sur, kusk. Sorry. Hvad jeg skal call det altså til at sige. Og en inden stå. Det styrer du. Det er lidt bedre til den der, det kunne det godt ikke.